Hej, jeg hedder Sebastian Nybo. Jeg har arbejdet med kommunikation, samarbejde og konflikthåndtering i mere end 25 år. Jeg har skrevet bogen, Sådan håndterer du besværlige personer, og i samarbejde med Synergi kommer jeg til Færøerne den 18. oktober og holder en hel kursusdag netop om det at håndtere besværlige situationer og personer. Vi ved, at der er nogle ting, der kan skærpe en konflikt. Vi ved også, at der er nogle ting, der kan neddæmpe eller diffuse en konflikt. Og det er selvfølgelig de redskaber, jeg vil introducere dig for. Jeg vil lære dig at bevare roen, selv når du står over for urimelige konfliktsituationer. For det er det eneste redskab, der er brugbart, hvis du vil gøre dig noget håb om at styre igennem en konflikt med mindst mulig ressourcetab. Vi har lært også at identificere 4 arketyper inden for konflikter. Altså de aggressive, de indirekte aggressive, de passive og så de fuldstændig uforudsigelige. Kan du spotte det i tide, så kan du også kommunikere på en mere afdæmpende måde i forhold til den person, du står overfor. Og de situationer vil derfor blive langt hurtigt afspændt. Hvis du også vil lære at håndtere konflikter på en effektiv måde, uden selv at bruge for mange ressourcer på det, jamen så er den 18. oktober lige en dag for dig. Det skulle glæde mig at møde dig.